Hej og velkommen. Mit navn er Anne Nørgaard. I dagens program har vi et interview med Gerda, som er Jehovas vidne. Hej Anna, jeg hedder Gerda fra Jehovas vidner. Hvordan vil du beskrive Jehovas vidner? Altså vi er kristne, og vi tror på Kristus, som har skabt hele verden, jorden, universet, dyrene, planterne, menneskerne, det hele. Vi tror ikke på en kraft, der har skabt det hele. Jeg har hørt, at I har nogle regler. Er disse regler gældende, eller er det bare fordomme mod jer? Ja, selvfølgelig har vi nogle regler. Jeg har hørt, at I ikke må sige bandeord. Ingen engang milde bandeord som sørme og pokkers. Hvorfor i alverden skulle vi bande? Vi tror på den sande Gud, og vi har ikke brug for at bruge sådan nogle hårde ord. Ja, okay, det kan jeg godt se. Jeg har også hørt, at I ikke må sende jeres børn på lejrskoler eller til skolefester. Altså man kan ikke sige, at man ikke må tage på lejrskole og diskotek. Det kommer lidt an på, hvordan forholdene er. Om piger og drenge skal sove sammen, hvor gamle de er, og hvad det er for nogle fester, hvad det er for nogle lejrskoler osv. Hvis man overtræder nogle af disse regler, kan man så blive smidt ud. Altså det kommer selvfølgelig an på, hvad det er for nogle fejl. Alle kan lave fejl, men hvis man bliver ved med at gentage dem, kan man jo godt blive smidt ud, eller hvordan man skal sige det. Hvordan bliver man Jehovas vidner? Skal man gøre nogle specielle ting eller noget? Dem, der kommer med, er ofte interesseret i Bibelen. Det vil sige, at de har lyst til at lære mere om Bibelen osv. Så skal vi læse i den her lille bog, som man kan se, hvor at der er emne for emne, man skal læse igennem sammen med en fra Jehovas vidner. Og så kan I se her. Så står der indholdsfortegnelsen her, hvor der står: Er det, hvad Gud havde i tanke? Hvad er sandheden om Gud? Bibelen en bog fra Gud. Hvem er Jesus Kristus? Genløsning, Guds største gave. Hvor er de døde? Et pålideligt håb for dem, vi har mistet i døden. Hvad er Guds rige? Vi lever de sidste dage osv. Når man så har læst den og lært Bibelen at kende, så kan man vælge derefter, om man vil være med, eller man ikke vil være med. Jeg har hørt, at I snakker om de sidste dage. Hvad er det egentlig, du mener med det? Ja, vi mener, at det er de sidste dage nu. Det vil sige, at det er de sidste politiske dage, og at Gud snart kommer igen. Det er der også beskrevet her i Bibelen. Skal jeg lige se. Men det skal du vide, at det er de sidste dage ved kritiske tider, som er vanskeligt at klare at være her. For menneskene vil være egenkærlige, pengekære, pralende, hovmodige, bespottere, ulydelige, mod forældre, utaknemmelige, illoyale, uden naturlig hengivenhed, uforsonlige, bagvaskere, uden selvbeherskelse, vilde, uden kærlighed til det gode. Forrædere, egenrådige, opblæste, venner af sanselige nydelser snarere end venner af Gud. Og det er også beskrevet, at hvordan det vil være, når Gud kommer igen, og alt vil blive godt, som der er her i bogen. Kan du se, at de gamle bliver unge igen. De der sidder i kørestol, kommer op og løber igen. De blinde kan komme til at se igen. De døde genopstår. De syge bliver raske, og der vil være en overflod af korn på hele jorden. Bliver de fleste født ind i det, eller er der mange, der vælger det selv? I Danmark er der flest, der bliver født i det, men rundt omkring i verden er der også mange, der vælger det. Der er mange, der forbinder Jehovas vidner med folk, der går rundt og ringer på døre. Er det alle, der gør det? Ja, det er der mange, der gør. Det er et bud i Bibelen. Men selvfølgelig de gamle, som ikke kan gå og har svært ved at komme rundt, gør det selvfølgelig heller ikke, og de helt unge gør det heller ikke mere. Er det ikke sådan mærkeligt at gå sådan fra dør til dør og spørge, om de vil være en del af jeres tro? Altså for nogle er det svært, dem der er meget generte og sådan noget, men de føler, at Gud har en hånd over dem, og de overvinder sig selv. Kan man godt melde sig ud af Jehovas vidner? Ja, det kan man sagtens. Sker der noget, hvis man vælger at melde sig ud af Jehovas vidner? Man sender et brev til en af de ældre, og så spørger de om en samtale, og hvis ikke man har lyst til det, så bliver man skubbet lidt ud. Men der er også en mulighed, at man kan ryge lige så stille ud, og så sker der ikke så meget. Altså det lyder på dig, som om man godt kan blive afskåret fra familien. Kan man undgå det på nogen måde? Altså ja, man kan godt undgå det, hvis man lige så stille glider ud, og ikke kommer til møderne, og ikke med i arrangementerne, og ikke er med til at banke på døre osv. Men hvis du så giver et brev, og du så kommer ud, så bliver du skubbet lidt ud, og folk vil ikke rigtig snakke med dig, fordi at det står der i Bibelen, at man ikke skal gøre. Nu. Vi siger mange tak til dagens gæst. Det var så let. Skulle det være en anden gang?